Kan du ikke lade være med det der, vej? Lad du være med! Jeg har købt den på eBay! Velkommen tilbage om 3-3 Biltyv. Den her video her er ikke så meget en behind the scenes ting, men mere sådan en teknisk bagom. Det første jeg vil vise jer, det er bluescreenen. For som de fleste nok har regnet ud, så har vi optaget alle scenerne med bilen indenfra, hvor den kører, på bluescreenen, så det ikke var lige så farligt at optage. I starten af året, der lavede vi en masse tests med greenscreen, og hvorvidt vi kunne bruge greenscreen til at fjerne baggrunden sammen. Det viste sig, at det kunne mit program ikke klare. Det kan kun tage bluescreen. Så de tests, du ser her, det gjorde det i After Effects på en af mine venners computer. Så vi valgte bluescreen i stedet for, som Adobe Premiere Pro godt kan klare. Ikke super perfekt, men acceptabelt nok. Du kan se en af testene på greenscreen på min hjemmeside, på linket, der står her på skærmen, eller så er der så et link ned i beskrivelseskassen. Men ja, lad mig gå i gang med at forklare, hvordan jeg er kommet til det endelige udseende her, fra det her udseende, den originale optagelse. Det første jeg har gjort, det er, at jeg har tilføjet noget color key, hvor jeg har gået ind og valgt den farve, jeg godt vil fjerne. I filmverdenen, hvis du keyer noget ud, så fjerner du en farve eller lignende. Og det er så det, jeg har gjort her. Jeg har været ind og vælge den blå, fine farve her i baggrunden. Og så har jeg sat parametrene i sådan, så det så bare nogenlunde ud. Det her, det ser så ikke helt acceptabelt ud, men det er så derfor, jeg tilføjer en bluescreen key her, som så er det, som den ikke havde af greenscreen key. Der findes kun en bluescreen key, i hvert fald i den version, jeg har. Men jeg har så tilføjet bluescreen keyen, hvor den fjerner alt det blå, og så har jeg sat parametrene til noget, jeg kunne lide, og så har jeg faktisk det blå keyet rimelig godt ud. Der er så et lille problem hernede, hvor du kan se, det ser lidt dumt ud, så der har jeg været ind og klippe den del specifikt ud. Fjerne color key, for det er den, der ødelægger det, og kun tilføje bluescreen key, og så tilføje den oven på det forrige billede, sådan så det ser fint ud igen. Men ja, så er baggrunden væk i hvert fald, men vi har et lille bitte problem, fordi bluescreen key, når den bliver tilføjet, så fjerner den stort set alt det blå, der er i billedet, og det vil sige, at billedet kommer til at se en lille bitte smule grønt ud, og det vil være tydeligt at se, når vi putter baggrunden ind, at der er et eller andet helt galt med farverne her. Så derfor bliver jeg nødt til at gå ind og tage en change to color, sætte den ind, så jeg siger, gå fra den her grønagtige farve, og så ned til den her blå farve. Og alt efter hvilken skærm du sidder og ser på, kan du måske se, at der skulle være den store forskel mellem det her grønagtige billede og det blå billede her, hvis vi hopper lidt frem og tilbage her. Men hvis vi går over og tager et close-up af Mukamba, der kan du se, at det er tydeligvis meget, meget grønt, det her billede. Og det her, det er så med den fikset ting, så den hopper lidt frem og tilbage. Der vil jeg i hvert fald sige, at man tydeligt kan se, at der er en forskel. Men ja, tilbage til det forrige billede. Det næste vi tager, det er, at vi tager en processing amplifier, og den sætter jeg på, fordi jeg vil godt have, at der bliver skruet en lille smule op for farverne her. Det er lidt kedeligt billede, som det er, så jeg skruer op for farverne, og når jeg så har gjort det, så går jeg i gang med den helt store farvekorrektion, eller 3-way color correction hedder den, som man næsten altid skal bruge, hvis du vil lave rigtig fine billeder. Jeg vil ikke gå ind i, hvordan jeg har farvelagt det her, det synes jeg ikke er så vigtigt lige for effekten, men bare nu ved du, at jeg har tilføjet en masse farveændring eller farve color correction. Ja, vi springer videre til næste ting, som er en tint, og så vælger jeg, at sort skal være noget lignende den her farve, og hvid skal være noget lignende den her farve, og så skruer jeg ned til, hvad jeg nu synes ser godt ud. Ja, så er den tilføjet, og bagefter sætter jeg noget levels på, hvor jeg ændrer den til det her, og så tænker du måske, det her billede, det er fandme mørkt. Men det kommer jeg tilbage til, hvorfor at det skal være så mørkt. Det her billede af himlen her, den gør jeg gennemsigtig og sætter hen foran ruden, når vi filmer forfra, sådan så det ligner, at det er refleksionen af himlen i forruden, fordi den havde vi ikke under optagelserne rigtigt, den var vi nødt til at fjerne med noget med et tæppe, fordi det var alt for vildt. Man kunne slet ikke se igennem forruden, hvis man ikke fjernede refleksionen med et meget tykt sort tæppe, så vi bliver nødt til at sætte den ind bagefter, sådan så det ser ud som om det er den ægte himmel, og ja. Men eftersom vi ikke holder kameraet herude, men i stedet for har taget et close-up på Christian, skal vi selvfølgelig også zoome ind på himlen. Så vi zoomer ind og positionerer himlen der, hvor den cirka vil reflektere, og så tilføjer vi den hen over Christian, og nej, det ser det fint ud. Så kommer der lige lidt color correction på, og vi sætter det ud af fokus, og så ser det perfekt ud. Så mangler vi bare baggrundsbilledet, som er den her optagelse, som vi har kørt en bil, og så har vi haft bagklappen åben, og jeg har haft mit kamera på Steadicam, og så har jeg ellers filmet ud af bagklappen. Og der har vi så taget, nu tager jeg lige det her billede her som eksempel, det har vi taget, og ligesom med himlen har vi zoomet ind, fordi det er et close-up på Christian det her, og så har vi Christian her, og bum, så sætter vi det ind i baggrunden. Vi sætter noget color correction på billedet, og vi sætter det ud af fokus, og bum, så ser det rigtig fint ud nu. Og ja, det er så sådan, man får det til at ligne, når man kører bil i en film ved brug af bluescreen. Vi har gjort præcis det samme med optagelserne fra siderne, men den ændring er, i stedet for at det er en refleksion af himlen, så er det en refleksion af vejen over på den anden side. Men det er stort set præcis det samme, vi har gjort. Eller nej, det er faktisk præcis det samme. Shit, stop med det der! Gider ikke! Lad nu være, mand! Det er bil lige nu! Din sidste bil! Yes, slip, mand! Jeg skal på eBay, den! Jeg smadrer dig! Nej! Ud med dig! Jeg smadrer dig! Giv nu slip, jeg smadrer dig! Nej! Jeg smed dig! Hvor siger du bang, Michael? Jeg har sagt bang. Nå! Jeg vil køre det! Kunne du høre, han sagde bang?
Ja. Kunne du det? Ja. Nå, du kan bare ligeglad. Okay. Jeg er ligeglad bare med nogen. Bare gør videre, mand. Flygt! Jeg fik slået dig i hovedet, da jeg startede med. Så er du med at slå dig i hovedet. Jeg fik ramt hans øje eller sådan noget. Ja, det næste jeg så vil gå hen over, det er hvordan vi har lavet de her klip. Skud i mit ben! Skal jeg skyde mig eller hvad? Åh nej, vi er ikke så sindssyge at vi rent faktisk har kørt ind i mig med bilen og så smidt mig kølerhjelmen og ned på vejen. Eller rettere sagt, noget af det har vi gjort. Som I kan se her, så er jeg ved at forberede til stuntet ned af bilen, hvor jeg lander på en madras. For den originale optagelse ser nemlig sådan her ud. Ja, ikke lige så cool, men stadig meget farligt. Vi brugte vel cirka en time på at forberede til det her ene klip fra siden her. Og det var sådan set alt sammen noget, der gik godt. Det var slet ikke noget, der gjorde det her. Og som I måske kan se, så har jeg også tydeligvis en masse udstyr på. Jeg har håndledsbeskytter, knæbeskytter, albubeskytter og en combat vest på. Jeg har ikke nogen hjelm på, men jeg har til gengæld en hue på, som var lagt dobbelt. Her der tager vi så lige en øvelse med bilen, hvor Marken kører bilen hen. Og så bremser han der, hvor han tror, han skal bremse. Og som du kan høre, så var det så ikke helt tæt nok, synes jeg. Så vi lavede en masse optagelser til, og da vi så synes vi havde fået nogen styr på, hvor det var henne, så lavede vi lige en test, hvor vi kørte rigtig langsomt med bilen og med mig, det så blev smidt af, for at se, hvordan det fungerede. Men ja, det her klip, det gik godt, og vi brugte så de næste kvarter 20 minutter på at køre frem og tilbage med bilen, så Mark kunne få et feel på præcis, hvornår det var, han skulle stoppe, fordi han skal stoppe det helt rigtigt sted, en halv meter før eller efter, i den fart, han ender med at køre i, det kan betyde, at jeg rammer asfalt i stedet for madrassen. Og det havde jeg ikke rigtig lyst til. Så vi øvede en masse, og da vi så følte, vi kunne ramme stedet helt præcist, lavede vi så det endelige klip, som ser sådan her ud, som du så tidligere. Og så snart det var færdigt, så var jeg hen og fjerne madrasser og alt muligt og køre bilen væk, så vi kan få en clean play. Fordi madrassen kan jo selvfølgelig ikke være med i filmen, så vi skal have en lille optagelse af, at der ikke er nogen madras, og så klipper jeg så madrassen væk i den endelige film, som du også skal huske. Men som I kan se på nogle af de her billeder fra stuntet, så skærmer madrassen for noget af min kropsdel en gang imellem. Så jeg skulle også lige hen og rulle rundt på vejen, sådan, så jeg havde nogle kropsdel at tage fra, hvis jeg skulle tage noget og tilføje det ind i Photoshop, når jeg sidder og billede for billede fjerner madrassen. Det er sikkert, dem der går forbi, de tænker, at se en idiot. Her har vi så første effekttest, som tydeligvis ikke ser perfekt ud, men det var bare lige for at se, om den clean plate, jeg havde fået, var nogenlunde brugbar. Og det var den. Så vi kørte videre og fjernede madrassen helt. Som I kan se, så er madrassen nu usynlig, men der er et eller andet helt galt med det her billede, selvfølgelig. Men det er så her, at alle de optagelser, hvor jeg ruller rundt på vejen, kommer til nytte, fordi at så tilføjer jeg bare forskellige arme og ben her, og ting og sager, og tilføjer resten af min krop på de her billeder, plus lidt skygge nedunder. Og efter det, så satte jeg color correction på, og gjorde skyggerne en lille smule tydeligere, og så ser det endelige klip sådan her ud. Det var så det svære klip. Til slut, så har vi så også lige det her klip her i filmen, hvor man ser, at jeg ligger på vejen, som i virkeligheden bare er det her klip med mig, der ligger på vejen, og så har vi så optaget bilens forende og tilføjet den hen foran. Det spræller sådan lidt. Jeg kan godt lide det der med, at du sådan... Til sidst, for at sælge, at jeg virkelig bliver kørt ned, så har jeg så lavet de her optagelser, hvor jeg hopper foran et bluescreen, og det bliver så sat ind hen foran bilen, når den kører, hvor det så får det til at ligne, at jeg bliver ramt af bilen. Bang! Nu! Nu! Vi kører så nu. Vi kører op nu. Jeg råber bare, bang! Nu! Nu! En gang til. Gammel, så jeg kan få det til at sige. Jeg vil faktisk bare... Bang! Og så kommer den. Yes. Ja, jeg kender den godt. Jeg kender den godt. Og ja, vi kører bare, når I er klar. Du er sindssyg. Du er kulde ligesom mig. Så kan du godt gå den vej, hvis du ikke er det. Gå den vej, men jeg kan godt indhente dig igen. Det ser meget mystisk ud for kameraet, det her. Vi låste dig først. Prøv bare. Det er fint, du behøver ikke tage sele på.
Nå, hvor skal jeg hen? Nykøbing. Nykøbing. Ja, Nykøbing. Altså, hvad laver du, hva'? Jeg lader, at jeg skyder dem der.